ham. Så potter op nu. Det er lige meget om du snakker, fordi jeg fjerner bare lyden fra videoen. Skal jeg nakke ham, hvis du taber? Hvad går det? Det behøver du ikke. Er han god? Gulle? Ja. Han har allerede taget 3 suge. Jeg har taget 1. 4. Fuck, han tager hurtigt suge. Du vinder fucking. Men jeg sagde, der var giftbags. Han dør.